fortsætter bare. Det der er 22 nyhederne på den 27. januar 1953. Grønland er i dag blevet afkoloniseret efter 250 år under dansk styre som kolonimagt. I forbindelse med denne grundlovsændring har Grønland fået status som dansk amt. Dette er dog ikke en nyhed, som har skabt glæde blandt alle. Vi stiller nu om til FN-medlem Eva Guldbrandsen. Og Eva Guldbrandsen, hvad mener du om denne nyhed? Der burde ikke være noget alternativ til fuldstændig uafhængighed for tidligere kolonier. Desuden er der ikke blevet holdt nogen folkeafstemning i Grønland, hvilket er uacceptabelt. Grønlændere burde have noget at sige om deres eget fremtid. Okay. Og vi siger tak til Eva Guldbrandsen. Hvilket syn er denne nyhed blevet mødt med i Nuuk? Vi har reporter Julie stående i Grønlands hovedstad Nuuk. Og Julie, hvordan er stemningen i Nuuk? Ja, tak skal du have, Tine. Jeg står her i Grønlands hovedstad Nuuk, og som I kan fornemme, så er stemningen bare så fantastisk. Og jeg står her i dag med Pipaluk. Og Pipaluk, hvordan har du det med Grønlands nye status som dansk amt? Uma galaslinunani mit bunga ishi. Uma galaslin uga linunani ma atrabunga una tutu poesikara. Mange tak for det, Julie. Vi stiller nu om til vejret. Ja, det er sunshine. Sunshine. Sunshine, rain day.